Lad os begynde med at bede. Kære Gud, vi takker dig, fordi vi må samles. Vi takker dig, fordi vi må samles i tillid til, at du er nådig og barmhjertig. At du har skrevet nåden ind i dit eget hjerte og ud af dit eget hjerte over til os. Her vi beder om, du vil velsigne vores samvær i aften. Amen. Vi skal fortsætte i 1. Mosebog, kapitel 5-10. Og vi skal jo ikke læse ret meget af det, fordi noget af det er slet ikke egnet til at læse, og noget af det er så kendt fortællestof, så vi har styr på det. Hvis vi starter med en oversigt over de her 5 kapitler, så vil det vise sig, når man kigger på dem, at de udgør sådan en litterær enhed. Og jeg vender tilbage til det der skema, som de her, der har været med her nogle år, I har set det masser af gange, at i mange af de her hebraiske litterære enheder, så har man samlet sådan et fortællestof, eller i en blok, som man så læser samtidig. Og man læser det, så at sige, udefra. Man begynder det her 5 eller 6 kapitler med en slægtstavle. Det er slægten efter Adam og Eva, som bliver listet op i kapitel 5, med hvilke slægter, der beboede jorden op mod Noas tid. Og kapitel 10 har vi så den tilsvarende slægtstavle efter Noas tid. I forlængelse af Noas tilbagevenden til jorden efter syndfloden, så breder slægten sig, og der får vi så slægtstavlen igen. Det er det yderste lag i det her litterære kompleks. Det næste, der kommer så, det er så i 1. Mosebog kapitel 6. Det er en situationsrapport, som forbereder syndfloden. Ondskaben i verden, man kan sige, det er en legitimation af syndfloden i virkeligheden. Og det bliver modsvaret af, at det lag, der ligger tættest på slægtstavlen i den anden ende, også handler om ondskaben i verden. Nu er vi bare på den anden side af syndfloden, fordi det første, der står om livet i den nye verden efter syndfloden, det er, at Noah han planter en vingård og drikker sig en kæp i øret. Helt ærligt. Der er altså ikke nogen, der skal bilde mig ind, at dem, der har samlet det bibelske materiale, de har gjort et forsøg på at sminke det. Syndfloden er Guds straffedom over ondskaben i verden, og den første beretning, der foregår i den nye verden, det er, at Noah han drikker sig kanon fuld, så han rager rundt og smider sig i sit telt fuldstændig bevidstløst nøgen. Og det var en stor skam for en mand i forhold til hans familie at være det, så det kommer der noget ud af. Det kan I læse om. Næste led er så, at Gud befaler Noah at bygge arken, fordi Gud vil frelse. Gud giver befalingen til Noah: du og din familie, I skal redde livet. Gud er en Gud, der frelser. Og det modsvarer så er, efter syndfloden, så slutter Gud pagt med det folk, han har reddet. Guds pagtslutning, den frelsende Gud, nådens Gud. Og så er der i midten det, som kan man sige er det, som når vi siger syndfloden, det som vi tænker på. Noah, der skal bygge arken og gøre det, vandet der stiger og vandet der falder. Og budskabet i den beretning er til sidst, at Gud siger: jeg vil aldrig mere forbanде jorden. Så man kan sige, det er det, der er pakket ind. Det er, hvis man sammenligner det her, det har jeg nogle gange gjort, med sådan en McDonald's burger, så er det yderste lag her, det er bollen, ikke også? Det er slægtstavlen, det er sådan det lidt tørre stof. Så kommer man ind til osten derefter. Der er der situationsrapporten. Det er sådan, og så bevæger man sig ellers igennem de forskellige lag, indtil man kommer til bøffen inde i midten. Det, som den her burger handler om, det er syndflodsberetningen, som nok er en domshandling, men samtidig også er et billede af et vidnesbyrd om, Gud beslutter: jeg vil aldrig mere forbande jorden. Hovedsagerne, som vi skal prøve at stifte nærmere bekendtskab med i aften, det er menneskesynet. Det begynder den første slægtstavle med. Dette er Adams slægtsbog. Dengang Gud skabte mennesket, skabte han det, så det lignede ham. Som mand og kvinde skabte han dem, og han velsignede dem og kaldte dem menneske, da de blev skabt. Så man kan sige, det som er vilkårene før syndefaldet, 1. Mosebog kapitel 1, 27-28,
mennesket blev skabt i Guds billede, så det skulle ligne Gud, det var så godt sammen med resten af skaberværket. Det er den fuldendte symfoni, paradisets virkelighed. Dette statement om mennesket, skabt i Guds billede, bliver gentaget her i 1. Mosebog kapitel 5, efter syndefaldet. Godt nok som en tilbagevisning, men samtidig som noget, man fornemmer, det gælder stadigvæk. Og det gør det, når vi kommer om på den anden side af syndfloden i kapitel 9, så hedder det udtrykkeligt der om vilkårene for det nye liv i verden. Den, der udgyder menneskets blod, skal få sit blod udgydt af mennesker, for i sit billede skabte Gud mennesket. Der er ingen dyreværnslov her. Der er heller ingen lov om randzoner og miljø og alt muligt andet, som er væsentligt. Der er kun én lov på det her tidspunkt. Det er, hold fingrene fra hinandens liv. Fordi mennesket er uvurderligt. Det enkelte menneske er et særligt kunstværk, skabt i Guds billede og må ikke forulempes. Med al skyldig respekt til alle dem, der har stor forkærlighed for deres kat, eller deres hund, eller deres guldfisk, så kan hunde og katte og guldfisk erstattes. Mennesker er uerstattelige. Det ved alle, der har mistet. Man kan komme videre, man kan leve sit liv, man kan møde andre, og alle de der ting, sådan er det, men der er aldrig nogensinde en, som den, man har mistet. Det lader sig ikke finde. Der er ingen erstatninger. Derfor kan det godt være et liv. Ingen erstatninger. Det er det, som står her, og det vender vi så også lige lidt tilbage til. Så er der det helt fysiske omkring syndfloden, som jeg også gerne vil gå lidt ind på. Menneskenes høje alder. Før syndfloden er det overhovedet muligt at have en syndflod, oversvømmelse af hele jorden. Og det tredje, det er så selve Gudsbilledet, den Gud, der viser noget, og den Gud, der lader syndfloden ske. Hvorfor Gud sker det? Først menneskesynet igen. Det var det her med de par 2 citater, jeg havde anført før. Mennesket har større værdi end alt andet. Det er kronen på skaberværket. Salmisten skriver i salmernes bog, salme 8, du gjorde det kun lidt ringere end Gud. Med ære og herlighed kronede du det. Og derfor er der i det her et rungende nej til alle dem, der bare vil gøre mennesket til det højst udviklede dyr. I er ikke højt udviklede dyr, der ledes af instinkter og ikke kan gøre for det. Vi er mennesker. Skabt i Guds billede til at være mennesker, ikke til at være dyr. Dyrene er ikke omfattet af det første lov her, at i sit billede skabte Gud mennesket, og den, der udgyder menneskets blod, skal selv for osv. Mennesket er noget fuldstændig enestående. Skaberværket, det er ikke dyr. Det er der et rungende nej til. Vi må aldrig nedgøre mennesket til bare at være det højeste trin på en evolutionær, uendelig kæde, som når vi ikke er her mere, og der går nogle flere tusind år, så er vi bare et led i en lang, endeløs række og bliver rubriceret sådan et eller andet sted med nogle aber på den ene side og nogle lidt mere overmennesker på den anden side, dem der har set X-Men og X-Men 2 og 3 og alt muligt andet, de ved, hvordan da mutanternes tid kommer, som har nogle helt andre evner, end vi har, og sådan er det ikke. På den anden side set, så er der også en hel masse østlig religiøsitet, som vil gøre menneskene guddommelige. Og sige, det er guddomskraft, der flyder i mennesket, og mennesket er sin egen herre, og sin egen Gud er i alt og alle, og sådan noget der. Det er lige så forkert. Vi er ikke Gud. Vi er heller ikke dyr, vi er mennesker. Den værdi skal vi holde fast ved med stolthed. Dernæst bliver det fuldstændig understreget her, at livet er helligt. Og uden at skal gå ind i diskussionen om det, så er der en replik i allerede 1. Mosebog kapitel 9, som er fuldstændig dagsaktuel, når vi diskuterer både fri abort og aktiv dødshjælp. Livet er helligt. Og så kan det være
Jeg ved ikke, hvor mange grunde og hvor tungtvejende grunde til at have rigtig mange forskellige holdninger til, hvordan vi skal håndtere det. Men den, som tager livets hellighed ud af menneskesynet, er ude på et skråplan. Vi er nødt til at tale stærkt om menneskets værdighed og livets hellighed. Der er ikke noget alternativ, og slet ikke i vores tid, uanset hvor ondt det gør, fordi vi også ved, at lige meget hvilket selskab vi er i, hvis vi siger noget, som er alt for kynisk og alt for kontant omkring det her, så er der nogle mennesker, som sidder lige over på den anden side af bordet og har ondt i det her, fordi de har været igennem det måske. Det er ikke det, jeg er ude på nu, at såre eller skræmme, eller gøre nogen kede af det, eller skabe dårlig samvittighed, eller noget som helst. Men jeg vil sige, som et kristent menneskesyn har en replik. Vi er nødt til at have det. Desværre er der ikke ret mange andre, der har det længere. Og det betyder, at vi går kolde tider i møde. Det tredje, der ligger i det, det er naturligvis også et forvalteransvar. Vi er ansat, så at sige, skabt af Gud til at være forvaltere med et økologisk udblik. Og vi har et fordelingsansvar, medmenneskelig hensyntagen. Vi har noget at sige, fordi vi er skabt i Guds billede, den Gud, der elsker alle mennesker, den Gud, der ikke gør forskel. Vi har noget at sige til en verden, hvor der aldrig nogensinde har været flere slaver, end der er nu, selvom det er 1.500 år siden, de blev afskaffet. Der er flere millioner mennesker i dag, der er slaver, end der nogensinde før har været. Og der bliver handlet hver dag kvinder til den vestlige verden til prostitution, uden at vi gør noget som helst ved det. Vi kan ikke være det bekendt, og der er desværre heller ikke rigtig nogen her, der har ret mange replikker at sige, ud over nogle få forkølede kristne, som ikke helt har lukket øjnene. Men for de flestes vedkommende, så gør vi det, fordi det er nu det nemmeste. Vi har også noget at sige til dem, som ikke kan få udbytte nok af deres aktier, og som det er okay, at aktiemajoriteten eller aktiekapitalen skal formere sig ved hjælp af børnearbejde et eller andet sted ude i den store verden, eller ved hjælp af miljømæssigt uforsvarlige forhold i den tredje verden. Ting, som vi aldrig nogensinde vil se vores egne børnebørn i. Aldrig. Ikke i nærheden af det. Eller at vi har en eller anden holdning til, hvordan ting foregår også i vores egen by, og hvem der er skyld og uden skyld i det, der foregår. Nu vel, det her, det var sådan lige lidt kant. Det skal der også være, og fordi jeg rent faktisk mener, det er det, der udspringer af det her menneskesyn. Jeg må gerne diskutere det, når I kommer ud i grupperne. Den høje alder, det betyder enten, at vilkårene for livet var anderledes og ukendte for os før syndfloden. Det er muligt. Vi ved jo ikke rigtigt, hvad det var før syndfloden. Der er ikke rigtig nogen beretninger. Vi har 4 kapitler i Bibelen. De første 2, de handler om skabelsen. Den tredje handler om syndefaldet. Så er der kapitel 4, som handler om Kain og Abel. Og så kommer vi hen til kapitel 5, hvor vi får den her lange slægtstavler, og så kommer så det der statement i begyndelsen af kapitel 6, om hvordan ondskaben tager til. Så hvad var det for en verden? Vi ved ikke så meget om det. Så derfor kan det godt være, at de fysiske vilkår var en sådan karakter, som man bare levede i lang tid. Eller også er det sådan, at de talte ordene på en anden måde før syndfloden. Det ved vi heller ikke noget om. Altså, et år er et år for os, men hvis nu man vedtog, at et år var en måned, så var det vel bare et spørgsmål om sprog. Altså, vi ved ikke, hvordan det er en mulighed. Den tredje mulighed er, at Gud simpelthen fuldstændig radikalt har ændret vilkårene. Sagt, at det står der udtrykkeligt efter syndfloden, nu skal de ikke blive så gamle, nu skal de kun blive 120 år. Det betyder, at de fleste af os har lidt at spise af nu, trods alt. Altså, men det er... eller også er der en helt anden 7. forklaring, som jeg ikke aner noget som helst om, og som vi bare ikke ved. Det lever vi fint med. Men det er i den her før Noahs beretning, at vi har den ældste medborger i verden, som hed Metusalem. Gammel som Metusalem, ja. Hvor gammel var han? Ja, temmelig gammel, ikke også?
Ja, altså man kan sige, at hvis nu han blev folkepensionist i Danmark, så har han haft 900 år som pensionist. 967. Og det er sjovt nok, der er en lige før, som hed noget andet, jeg kan ikke lige huske, hvad det var. Lemek, som blev 962. Og ham kan vi ikke huske. Det er sket nok. Der er 5 år forskel, og når man er oppe i nærheden af 1000 år, så kan det altså ikke betyde så meget. Men sådan er det. Det er lidt sjovt. Det næste, som jeg gerne vil sige lidt om, det er det der med syndflodens virkelighed. Var der en syndflod? Jeg er ikke i stand til at vide, hvad der sådan er af ting og sager og efterretninger. Men jeg ved, at når vi snakker syndflods myter i historien rundt omkring, så findes der syndflods myter om oversvømmelse, som udraderer alt liv og en anden form. I en stor kano, eller på en tømmerflod, eller et eller andet. I de her områder. Vestasien og Europa, det Nærøsten, sumerisk, babylonisk, Bibelen, Europa, Afrika, Fjernasien, Indien, Centralasien, Kina, Korea, Malaysia, Australien, Polynesien, mange steder i Amerika. Hvor ved de det fra? Det er fordi, de nedstammer fra Nord. Og så har de fået deres tro på den ene Gud mixet op med alverdens mærkelige forestillinger, som er blevet nogle steder så fjernt fra den Gud, som er himlens og jordens skaber, så vi overhovedet ikke kan kende noget som helst tilbage. Men myterne levede videre om en forfar, som reddede livet i en stor kano, når vi snakker indiansk mytologi. For mig er det der meget, meget, meget bedre, end hvis man nu kunne sige, her ligger Noahs ark. Hvordan er det opstået? Ud af ingenting. Ens i hele verden, længe før Columbus' tid. Det er fordi, det går tilbage til det. Dertil kommer så en række fossile vidnesbyrd, som ikke er til at komme udenom, og som bare er en dokumentation af, at al videnskab er selektiv. Al videnskab vælger selv, hvilket område man vil undersøge. Er det det her, eller er det det her? Og så har man skyklapper på for resten. Man har fundet vandbaserede fossiler, jeg ved ikke, hvad sådan noget det hedder på et pænt sprog, men det er sådan noget med søpindsvin og muslinger og alt den slags ting der, som ligger oppe på toppen af Andesbjergene. Hvordan er de kommet derop og blevet fossiler? Altså jeg mener, det er da et godt spørgsmål for en, som ikke er videnskabsmand, at stille til dem, der er kloge nok til at undvære det halve af hovedet. Ikke også? Og så kan man få en forklaring om, at Andesbjergene har i løbet af 3 milliarder år har skubbet sig op, ikke også, og hvordan jorden på et tidspunkt har roteret en lille bitte smule. Der er tropiske fossiler under indlandsisen i Grønland. Hvem har lige fået dem begravet der for så lang tid før isen kom? Man har fundet levende muslinger som fossiler. Det kræver lige en forklaring, men jeg vidste ikke lige, hvordan jeg skulle skrive det. Det er fordi, når en musling den er levende, så er den lukket. Og hvis den dør, så slipper musklen, og så åbner den sig. Og det vil sige, at når man går ved stranden, så finder man altid halve muslinger. Muslinger og skaller, det er altid en halv musling. Man har faktisk nogle steder fundet fossiler af muslinger, som er skyllet sammen, så at sige, i en kæmpe dynge, hvor de er hele. Det betyder, at de er levende begravet. Og det bliver man altså ikke ved almindelig, sådan at man siger, at jorden, der aflejres en tomme hver 1000 år, sådan i klipperne, og i gang imellem, så er der noget, der sådan lige kommer i klemme, ikke også? Men hvis man har en hel flok muslinger, som er fossileret, forstenet, det samme sted, inden de når at dø, eller bliver begravet og kommer under pres, inden de når at dø, så er der altså sket et eller andet, som er ret dramatisk. Man har fundet fossile træer, som står med blade på. De er simpelthen, det er sket pludseligt. Og man har fundet dinosaurfodspor. Sådan nogle børger her, ikke også, med de der 3 tæer, ned i mudderet. Oven i købet fundet det med menneskeaftryk ved siden af. Det behøver ikke have været det samtidig, det kan man ikke se noget om. Men man ved, at det er gået lynhurtigt, fordi fodsporene er intakt. Så det vil sige, at der er kommet et eller andet, som har dækket det med en fart, og så er det videre. Hvis det er et normalt fossil fodspor, så vil det være slidt i kanten, og det vil være utydeligt. Man kan så lige ane tæerne, eller lige ane hælen, eller sådan. Det er der vist nok.
Og på den måde er der tusindvis af vidnesbyrd om, at der har været en katastrofe i verden, som er ubeskrivelig. Og ubeskrivelig videnskabeligt, fordi den kun er sket én gang. Det er... Og det kan videnskaben kan ikke beskrive noget, der kun er sket én gang. Det kan man ikke på den måde kortlægge, medmindre man tager helt andre ting til indtægt for det. Nu vel, når det ligger med det, bare sådan lige en antydning af, at man behøver ikke at være fuldstændig hjernedød for at tro på, at det fandt sted. Det har jeg det udmærket med at vide. Gudsbilledet er, at Gud vil frelse. Nåde står der midt i alt det her. Noah fandt nåde for Herrens øjne. Nåde er, sådan lige en repetition, vi har været inde på det her adskillige gange. Nåde er, at Gud vælger at se bort fra det, han ved om os. Noah er også efter syndfloden, det er jo den der beretning med, at han drikker sig fuld, kapitel 9, og rager rundt og laver rav i den. Hans sønner laver rav i den, der kommer op og totter sig alt muligt. Noah, før og efter syndfloden, han fandt nåde for Gud. Noah blev ikke reddet, fordi han var syndfri. Han blev reddet, fordi Gud viste nåde. Og fordi Noah søgte nåde. Det var forskellen på Noah, var ikke hans moralske habitus, eller i hvert fald hans moralske evner. De var ikke anderledes end hans samtids. Det var, at Noah søgte Gud om tilgivelse. Gud vælger at se bort fra, og Gud betaler prisen for at se bort fra. Det er nemlig omkostningsfyldt at se bort fra nogens synd. Hvis nogen gør noget mod mig, så har jeg noget på den. Og hvis jeg tilgiver og viser noget, så vælger jeg at se bort fra det. Men så kan jeg ikke bruge det. Jeg kan ikke både tilgive og bruge det. Det kan ikke lade sig gøre. Tilgivelse er, at jeg vælger at se bort fra. Og så kan man sige, at det så ikke uretfærdigt, hvis Gud tilgiver mennesker deres synder, og lader dem slippe godt fra det. Det er der, og den kender vi og skal snakke om, når vi kommer til påske. Gud er retfærdig, fordi han selv betaler prisen. Samtidig så er det et element i det her, at Gud dømmer. Menneskene, som jeg skabte, vil jeg udslette fra jordens overflade, både mennesker, kvæg, krybdyr og himlens fugle, for jeg fortryder, at jeg skabte dem. Ondskaben har taget sådan et omfang, så det er forfærdeligt. Der står det her om Gud, han fortrød, at han havde skabt. Jeg ved ikke helt, hvad det betyder faktisk. Fordi det passer ikke helt til vores billede af Gud, at han sådan skulle gå og fortryde det, han havde gjort. Men et eller andet sted, så tror jeg, at det står der for, at vi skal have en fornemmelse af, at Gud er ikke hjerteløs. Gud er ikke fjern, Gud er ikke distanceret, Gud er ikke en, vi ikke kan forstå. Vi kan godt forstå det, når vi hører, at menneskene til hobe var blevet så fordærvede. Kommer vi ind på lige lidt. Gud var bedrøvet over ondskaben, står der. Ondskaben var, Gud blev ikke rasende, han blev ikke hissig, han får ikke op i en spids, han kommer ikke op i det røde felt, og alle de der udtryk, vi kan bruge. Han blev bedrøvet. Og så beslutter Gud at gøre en ende. Og så kommer dommen og frelsen i den samme handling. Gud sender syndfloden, og Gud frelser Noah i samme handling. Det er et træk, som går igen rigtig mange steder. Dom og frelse i samme handling. Gud er en stor Gud. Gud er også med et Gamle Testamentet udtryk en frygtindgydende Gud. På den måde, at når vi kommer tæt på, så bliver vi små, og Gud bliver stor. Udfrielsen fra Egypten. Gud slår Egypten og frelser jøderne. Vi har den samme beretning, sagt igen og igen, og vi har det måske allermest markant, da Jesus siger på vej til Jerusalem, nu går der dom over denne verden. Nu skal denne verdens fyrste kastes ud, så bliver Jesus korsfæstet. Korset er både dom over denne verden, over djævlen og al ondskab, og frelse for os, som tror. Dom og frelse i samme handling. Men Gud husker Noah. Gud glemmer ikke den, han viser noget. Midt i det kaos, som syndfloden er, husker Gud den, han viser noget. Det er et element i Guds billede. Vi er kun 8 kapitler inde i Bibelen, og vi er fuldstændig på nytestamentlig grund. Og Gud velsigner i forlængelse af syndfloden den, som han har vist noget, og opretter en pagt med det menneske, der er blevet reddet. Så lige en lille replik om dem, der ikke blev det. De planlagde ondt.
Jorden var fordærvet og fyldt med vold, står der om dem, inden syndfloden. Og så har Jesus en replik til den tid. For i dagene før syndfloden åd og drak de, giftede sig og bortgiftede lige til den dag, da Noah gik ind i arken. Og de vidste ikke noget, før syndfloden kom og rev dem alle bort. Sådan skal også menneskesyndens komme være. Her kommer, hvad ondt og fordærvelse og vold i virkeligheden er. Ligegyldighed. Ligegyldighed over for Gud fører til vold, fordærvelse og ond planlægning. Jeg mener, det kan vi se lige omkring os. Hvis folk og regering og alt muligt andet bliver gudløst, så florerer volden. Det blomstrer. Peter siger, at han skånede ikke den gamle verden, men bevarede kun Noah, retfærdighedens forkynder, som 7 andre, dengang han lod syndfloden bryde løs over de ugudeliges verden. Det er ugudeligheden, ligegyldigheden, der er problemet. Ikke sådan set den onde handling. Den havde Noah med sig. Den onde handling kan Gud tilgive. Men ligegyldigheden og ugudeligheden sætter mennesker udenfor. Og så slutter Gud pagt med Noah. Han giver et løfte. Det var i midten. Jeg vil aldrig mere forbande jorden på grund af dens ondskab. Og igen i kapitel 9, vers 11. Og nu skal vi lige have det her frem. Jeg opretter, siger Gud her, min pagt med jer. Aldrig mere skal alt levende udryddes af vandfloden. En vandflod skal aldrig mere ødelægge jorden. Pagtens betingelser kommer så i den her sammenhæng også i kapitel 9, vers 3. Alt, hvad der rører sig og lever, skal I have til føde. Jeg giver jer det alt sammen, ligesom jeg gav de grønne planter. Altså efter syndfloden, så får mennesker lov til at mæske sig med flæskesteg og oksesteg og andesteg og hvad de ellers kan finde på af gode sager. Det er en del af arven fra Noah og fra pagtslutningen her, at vi skal ikke være vegetarer, medmindre vi ønsker at være det. Men vi skal ikke pålægge hinanden det. Vi er blevet betroet at spise. Så skal vi respektere livet. Det er jo det her, som jeg indledte med fra vers 5. Og så gentager Gud befalingen til at underlægge sig jorden. Vi skal blive frugtbare og talrige, vi skal brimle på jorden, blive talrige på den. Og så får vi så det der fra vers 11, at Gud opretter sin pagt. Og i vers 13 får vi understreget pagtstegnet. Det er regnbuen. Den kan vi stadigvæk gå ud og beundre, når det kommer så vidt. Jeg vil gerne anbefale, at man tager det her lidt alvorligt og også mundrer sig lidt med at læse lidt videre. Henry Nissen, som nogen måtte kende, som faktisk lige fyldt 60, kunne jeg se i Kristi Dagblad forleden, bor i Christiansfeld og har lavet et kæmpe research-arbejde omkring Noahs ark, den fysiske båd, og mener entydigt at have dokumentation for, at den ligger dernede på Aretsbjerg nu. Han har fået lov at tage ned og undersøge den med alverdens kloge hoveder og har masser af billeder og dokumentationsmateriale i en bog, som jeg ikke fik med heroppe nu, som står nede i bogsalget, som hedder Noahs ark, fundet igen. Den koster et par 100 kroner. Den, der kommer først, kan nå at købe den, og de andre, de må så bestille den og stå i kø for at få den leveret. Men det er spændende læsning, ligesom en kriminalroman, at følge den der proces med at finde ud af, hvor ligger den henne, og få snakke med de lokale, som ved noget om det, og alle de der ting. Noahs ark ligger i Flensborg. Ja, men kun i halv størrelse. Der er faktisk nogen, der har bygget en halv størrelse i Noahs ark, og som sejler rundt og fortæller bibelhistorier med det. Det er et spændende besøg. Den var her. Noahs ark fundet igen. Den koster 250 kroner. Så det koster, som bøger koster, men det er en spændende bog. Der er også en hjemmeside for dem, som kan læse engelsk, som hedder kreationisme. Jeg ved ikke, hvad det hedder på engelsk. Et eller andet på engelsk. Creationism.org, hvor der er rigtig meget materiale, både af let tilgængeligt stof og tungt videnskabelige artikler og bøger, om at det kan gå an at tro på, at Bibelen har ret i nogle af de her ting, som vi nu har været samlet om. Gå ind og kig. Noget af det er, så vidt jeg lige kunne se, uden at jeg lige har fået det tjekket helt ud, er med danske undertekster, tror jeg nok. Det ser det i hvert fald ud til.
Så prøv at kigge på det. Ja, det var det, jeg gerne ville sige. Og nu håber jeg, I må få en rigtig god aften. Lad os runde af med at bede bøn. Far i himlen, vi beder om, du vil velsigne dit ord. Giv os frimodighed til at leve i det, også når det beretter om din vilje til at velsigne, frelse og vise nåde. Amen.